Hej Michelle, nu skal du se. Jeg har strikket de 3 I-cord-masker, og jeg har jo startet her, så du kan se, at der er det her mønster med de lange masker, og så den her lille ret bule. Og det som, grunden til at jeg siger det er, at jeg vil gerne have, at du lige kan se, at der er et system i det, fordi de lange masker ligger ovenover sådan en lille knop her. Sådan at det ligger hver anden mønster, det ligger forskudt. Så det vil sige, at nu kan jeg faktisk, uden at kigge i opskriften, godt se, at når der ligger en lang maske her, så skal jeg ikke have sådan en igen, og derfor så skal jeg strikke en ret. Så skal jeg tage den næste maske vrangløs af, og vrangløs af betyder, at du stikker ind i masken, som om det var en vrangmaske. Så jeg stikker ind fra den her side, og har garnet løst bagved. Strikker den næste ret, vrangløs af, ret, vrangløs af, ret, vrangløs af, ret. Og det gør jeg lige pinden ud, og slutter af med en ret. Tager garnet foran, drejer rundt med I-corden, og så på bagsiden strikker jeg selvfølgelig først de 3 retmasker. Så laver jeg sådan en ret for- og bag udtagning. Altså jeg strikker først her uden at tage masken af. Strikker jeg i den bagerste del af masken. Og så er det, at jeg skal tage vrangløs af med garnet foran. Så garnet herom, masken af, sådan. Og så strikker jeg en ret. Tager jeg masken af igen løst, men har garnet heromme på forsiden ind mod mig selv. Og en ret. Og det har jeg så simpelthen fået lavet en sådan en lille svung, så det bare kører derhen af. Og jeg slutter igen her med en ret. Og så kommer pinden med, hvor jeg strikker udelukkende ret og udelukkende vrang. Og så er jeg klar til at starte igen på mønstret. Jeg håber, det her hjælper dig.